Hej, Poolweekenden her. Så er jeg på besøg ude hos Claus, og som I kan se, så er Claus ved at bygge pool. Poolen bliver 4x8 meter, og så 1,50 meter dyb. Herover, hvor I kan se, at de her sække de står på de paller, der skal der være et udspag. Og så bliver hele området simpelthen lagt med de der fliser, som er derovre. I alt så skal der ligge 650 kvadratmeter fliser. Og hvis vi går herover, så kan I se, at der er lagt an til, at der skal bygges noget herover. Over på det her, jeg går nu, jamen, der skal der så bygges et toilet, bad, bruser, der bliver teknikrum, og så bliver der et overdækket terrasse også lige ud til poolen. Det var simpelthen det for nu, men jeg kommer selvfølgelig ud, når Claus han er færdig. Men der kommer nok til at gå lidt tid, men det er et imponerende projekt, han er gang i.